City B, I må hjælpe mig. Jeg er fanget i en kælder. Jeg er på vej ned og skulle købe noget lækkert til jer nede i Netto. Men på vejen derned på en sti, så blev jeg overfaldet af vampyr, og han bed mig i halsen. Som I kan se her, jeg har mistet rigtig masse blod, så tiden er knap. I må hjælpe mig med at komme ud af den her knibe her. I kan se her, godterne de står her. Jeg er fanget sammen med godterne, og nu skal I bruge hele den her kode her til at løse mysteriet og få mig ud herfra. I må hjælpe mig. I må hjælpe mig. Som I kan se her, han har lavet et hemmeligt tegn. Han har skrevet det i blod her på bordet, og det er det, man skal bruge til noget. Jeg har fundet ud af, at det, man skal bruge det til, det er til at løse nogle koder, og de koder, det har jeg fået skrevet ind i de her tal her. Som I kan se her, jeg har fundet ud af, at det er ligesom et divisionsstykke. Det her, for eksempel her, 624 divideret med 4. Der skal man skrive det op, ligesom i tegnet her, som I kan se herovre. Og på den måde, man gør det, det er, at man siger, så siger man 4 op i 6. Hvor mange gange kan jeg det? Fuck, lyset. 4 op i 6. Hvor mange gange kan jeg det? Det kan jeg én gang. Hvor mange er der tilbage så? Der er 4 op til 6. Der er 2 tilbage. Så skriver jeg 2-tallet hernede. Så siger jeg 4 op i 22. Hvor mange gange kan jeg det? Det kan jeg 5 gange. Så det giver 20. Og hvor langt er der fra 20 op til 22? Der er 2. Og de 2, dem sætter jeg herned. Hvor mange gange går 4 op i 24? Det gør de 4, 8, 12, 16, 20, 24. Det gør de 6 gange. Så giver det 156. Så resultatet er altså 156. Se videoen igen, hvis I er i tvivl. Det er meget vigtigt at få fat i det her. I skal danne jer nogle grupper. I skal danne jer nogle grupper. Og grupperne står op på tavlen. Grupperne står på tavlen. Det er vildt vigtigt det her. Grupperne står på tavlen. Og så skal I, når I kommer ud i grupperne, så skal I tage et gruppefoto af jeres gruppe. Og så skal I sende nummeret. Eller så sende billedet. Det skal I sende til det her telefonnummer, der står her. Det er meget vigtigt. Det er min livsline. I skal sende det til det her billede her. Når I har sendt jeres gruppefoto til billedet, så får I at vide. Så får I en besked tilbage. Og så får I at vide, hvad I skal gøre derefter. Det er meget vigtigt, at I skynder jer med at gøre det. I skal gøre det i grupper, og I skal løse alle de her, alle de her koder her. Dem skal I løse uden lommeregner, uden telefoner. Når I sender de her koder her, så skal I sende dem. Hvor I har lavet jeres mellemregninger som det her, så han kan se Dracula, eller vampyret, eller hvem han er. Han skal kunne se, at I har lavet jeres mellemregninger. Det er meget vigtigt, det her. Det er vigtigt, det her. Det er sindssygt. I kan se her. Popcornen er mig, venter på jer. Det er vigtigt, at I løser det her ordentligt. Jeg er pissebange. Pissebange. Så det første, I skal gøre nu, det er at danne jeres grupper, og så tager I det gruppefoto, og så sender I til det her telefonnummer. Har I forstået? Og så bagefter, så løser I de her koder ved hjælp af den her metode her, som I kan se her. Se videoen igen, hvis I er i tvivl. Jeg bliver nødt til at løbe nu. Han kommer. Jeg er pissebange.